For mig der giver det meget mening det der med, at det eneste årsag til, at man måske kan have noget egoistisk, er, at det er en etikette eller en historie, man har. Men det, at hvert menneske gør sit bedste for at opleve det bedste af sig selv i den højeste og bedste form, det bidrager jo til en langt større verden, end vi alle sammen går rundt som form og siger med. Så for mig er det... Men det er jo et spændende krydspunkt, du tager fat i, fordi det er jo netop det, der gør, at jeg tillader mig selv at blive holdt fast i at sige, jamen hey, Sten, du er egoistisk. Ja, det er der ikke noget galt i. Jeg skal da tjene penge, så jeg kan hjælpe endnu flere, så jeg kan opleve endnu mere, så jeg kan gøre det, jeg skal, for at det er det, jeg ønsker. Og det er der ikke noget forkert i. Og hvis jeg tillader den indre stemme, læret, og komme frem og sige, hov, kan du komme tilbage? Du må ikke tjene 7 milliarder. Hvorfor må jeg ikke det? Væk. Gammelt trosbillede. Men ja, du er her for at opleve. Og den oplevelse kunne være at være en munk i... Det kunne det sagtens. Altså det er hverken mere eller mindre... Nej. Det hele er, som det skal være. Ja. Ja. Synes jeg. Vi bør ikke være enige. Synes jeg. Ja. Jamen, jeg har det sådan generelt sådan noget her, at jeg har rigtig svært ved at tro på det. Tro på? Jamen, tro på alt det, du siger. Ja. Nu har vi også lige været spøgelse her til morgen og sådan noget. Jeg er sådan meget, på nogle punkter meget factsorienteret. Ja, fint. Og synes, det er rigtig svært. Men samtidig er jeg utroligt tiltrukket af det, og jeg synes jo, at det lyder meget rigtig mange af tingene, men jeg kan også mærke, at jeg kommer voldsomt ubalance på nogle af tingene. Ikke? Ja. Og så tænker jeg, jamen, hvis nu det er sådan, at vi er sådan, som du siger, ikke? Ja. Hvorfor render vi alle sammen så rundt og egentlig opfører os fuldstændig tåbeligt? Altså, det synes jeg er mærkeligt. Ja, altså jeg vil lige sige, at jeg synes, det er super dejligt, du melder ud, og du siger, at jeg har et fasttømret verdensbillede, hvor at det kommer i karambolage med noget af det, du siger. Det synes jeg er super dejligt og godt. Det, jeg synes, der kunne være interessant, det er jo nogle af de ting, hvor du tænker, står af, må du jo godt spørge til. Endelig. Godt være, at jeg ikke kan svare, så vil jeg sige det. Der er jo ikke, det er det, du er din ret til jo. Jeg kan godt rumme, at du ikke køber det hele. Ikke? Også det skal du heller ikke. Du skal tage det ind, som du tænker, okay, en mulighed. Og som du så også selv gør, og siger, okay, lad os nu lege det, så var en mulighed. Så kommer næste spørgsmål. Hvorfor ser tingene så sådan her ud? Og det gør de jo fordi, at selvom det står i alle hellige bøger, undersøg det. Der står nemlig, du er Gud. Gud er i dig. Så har vi lagt det uden for os selv. Vi har lagt det over til præsterne, til shamanerne, til alle mulige andre. De er det. Jeg er ikke det, og jeg skal bevæge mig derhen til. Så vi har skabt en adskillelse for noget meget væsentligt inde i os selv, fordi det er blevet gjort kirkeligt. Og jeg kan ikke gå ind i en kirke. Jeg synes, det er bollocks, undskyld. Jeg synes, det er for gammeldags. Jeg synes, det er stået af. Men det skal ikke ændre på, at jeg er et spirituelt væsen. Men den adskillelse er ikke sket, fordi folk tænker, spiritualitet, kirke, nej tak. Og så er naturvidenskaben så også kommet jo, og sagt, at alt skal kunne måles og vejes. Og det er sådan, det er. Hey, meget muligt. Jeg synes, det er rigtig godt, vi har naturvidenskaben. Men de kan ikke måle og veje min ånd. Så det kan i mit univers kan det sagtens gå i spænd sammen. Og det kræver selvfølgelig, at jeg giver mulighed for, at det kan være sådan. Ikke også? Men du har din fulde ret til at sige, sådan er det ikke. Til hver en tid. Nej. Men jeg er sådan... Man må godt have begge ben på jorden. Det skal man faktisk have. Ja, og man må godt undre sig og være skeptisk. Yes. Ja, endelig. Jeg vil hellere undre, end at være skeptisk. Skeptisk er så det. Okay. Så jeg undrer. Yes. Åndsvidenskaben siger, at der er kun én mulighed for, at vi kan vurdere, om det er rigtigt eller forkert. Fordi det er, om det er logisk. Hvis det er ulogisk, smid det ud. Fordi universet er logisk. Ja. Men jeg er voldsomt tiltrukket af det, du fortæller. Altså, så er jeg jo også lidt med. Ja, klart. Fint, tak. Endelig spørg. Altså, ja.
Yes, det var sådan lige rundt, om der var nogle spørgsmål til det. Hvorfor? Jeg havde bare lige det der med, at man siger, eller man hører et eller andet ofte nogen siger, at du er jo ikke Gud. Ja. Altså fordi man har en eller anden, hvem det nu er. Men den sætning hører man jo, synes jeg, rundt omkring. Du er jo ikke Gud, man skal jo ikke... Okay, den har jeg aldrig hørt, men den er interessant. Nej, ja. Du møder mennesker, der siger til dig, at du er ikke Gud. Nej, ikke til mig personligt, men jeg har da hørt, blive sagt, Ja. eller han er ikke Gud, han tror, han er Gud. Eller, Nå, okay. Jeg er heller ikke Gud. Nej, men sådan tale Ja, måde, ikke? ja. Jeg er heller ikke Gud, men jeg er guddommelig, og det er du også. Og du er en del af Gud. Og jeg er en del af Gud, og det er du også. Og derfor er vi ens, og derfor behøver vi ikke at slås. Fordi dybest set kommer vi samme sted fra, på vej samme sed hen, med det samme urbegær. Skal vi lege? Ikke? Hvem er Gud? Ja. Gud er summen. Nu er vi ude igen, det er nørdet. Og det er okay, men Gud er summen af det hele, fordi dybest set, nu bliver det nørdet, men og tilgiv mig. Gud kan kun opleve sig selv ved at manifestere sig. Så det vil sige, lige nu giver vi Gud, som hverken er en mand eller en dame, men et princip, mulighed for at opleve forskellige aspekter af sig selv. Så når jeg holder igen på min livsenergi og mit begær, fordi det er forkert og det er syndigt og alt muligt andet, så frarøver jeg Gud. Og det gør jeg jo ikke, jeg giver så Gud en anden oplevelse, men at holde igen. Men egentlig kunne jeg bare give slip. Og dermed kan Gud opleve sig selv. I kan kun opleve jer selv ved at manifestere jer. Det er også derfor, man kan ikke lave selvudvikling ved at sidde i et hjørne med nedrullede patienter og tænke. Man bliver nødt til at sige det. Gud skal høre det. Gud skal se det, for at vi kan udvikle os. Derfor har vi verden. Kan man ikke sige noget andet end Gud? Jo, hvad skal vi kalde det? Jo, lad os kalde det det. Det er mere håndgribeligt. Jeg synes, Gud er meget uhåndgribeligt. Det er det. For mig er Gud det også, men lad os bare kalde det bevidsthed. Ja, fint. Så bevidsthed kan kun opleve sig selv ved at manifestere sig. Derfor Sønnen, Faderen, Helligånden. Inden for åndsvidenskaben hedder det X1, X2, X3, fordi det ikke kan adskilles. Noget som er, noget som skaber mulighederne for at skabe. Og så har vi alt det skabte. Det her. Jeg kan huske en gang, jeg skulle stå og holde, det ligger hvad det er 20 år tilbage, jeg skulle holde foredrag for 300 mennesker i en teatersal. Jeg kan huske, at jeg kiggede ud gennem tæppet og tænkte, nej. Det hele det stod, og lagerchefen kom med alle kasserne. Og jeg tænkte, fuck, hvad gør jeg? Og så fik jeg sådan en stemme inde i mig. De elsker dig. De ved det bare ikke. Men dybest set, så elsker vi jo alle sammen hinanden, fordi vi genkender jo hinandens lys. De ved det ikke, jeg ved det så heller ikke, men okay, de elsker mig. God aften og velkommen. Ikke? Men det gør vi jo. Problemet er bare, at vi skaber adskillelse til os selv. Af forskellige årsager, fordi vi dømmer os selv. Jeg må ikke lide mørkhårede kvinder. Jeg må ikke spise vingummibamser. Jeg må ikke sige fra på en bestemt måde. Jeg må ikke elske at gå i naturen. Jeg må ikke, det er forkert. Og alle de der ting, hvor jeg dømmer mig selv. Begrænser mig selv. Når jeg så møder mennesker i den ydre verden, så tager jeg også afstand. Jeg beklager. Jeg kan ikke rumme alle. Tager I også afstand? Hvad er det? Er det slik? Ja. Og det er et problem. Tak. Det er vores største udviklingsområde. Det er jo ikke at dømme. Ikke at dømme her eller her. Godt. Yes. Er dommen ikke den anden side af det at få balance? Er det ikke en del af det at få balance? At hvis ikke du dømmer, kan det så komme i balance? Hvis du har begæret, men du ikke har en dom over begæret, kan det så være i balance? Så er det i balance. Hvis du ikke har en dom over, ja, så er det i balance. Lidt fritflydende. Så får det jo lov at folde sig ud. Ja. Godt være, at du ikke kan lide det. Godt være, at den ydre verden tænker, hvad laver du? Ja. Men er det sikkert, fordi de jo gør det tak? Men det er den sidste side, ikke? Okay. Ja. Yeah.
Hvis du har lyst. Hvis du har lyst til at være dig, hvad det så end er, så vi andre rent faktisk kan klappe af dig og elske dig, fordi du viser os hele dig. De dømmer jo. Og hey. Det er det, jeg har lært. Nej, og? Det er jeg så ligeglad med. Det ved jeg ikke, om du er, men det var måske vejen at sige, so what? Jeg er dybest set jo alene. Skal de bestemme? Ja. Du snyder også. Er du ikke alene? Psst. Psst. Er du ikke alene? Om jeg er det. Er du ikke alene, reelt? Føler du dig ikke ensom? Nej. Okay. Prøv at mærke efter, inden du svarer. Nej, det vil jeg ikke. Jeg oplever at gøre noget, som det må jeg bare gøre det for vildt, og måske kan de ikke lide mig. Så oplever jeg faktisk, at de sætter verden fra sig. Så, er det sådan, så kan de helt vildt godt lide det der lige pludselig. Eller, Det er jo det. altså, så det er også bare for at sige, at vi hænger jo også sammen med verden, på den måde, bare noget. Men spørgsmålet er, skal jeg tillade jer at bestemme, om jeg har lyst til at synge? Det er jo spørgsmålet. Det kan godt være, at I alle sammen går. Det vil nok gøre. Nogle af jer vil så være flinke og rare at blive siddende, fordi det gør man jo ikke. Men det er jo ligegyldigt. Ikke? Det er jo ligegyldigt. Lytter du til lageret, eller lytter du til din energi? Nu. Og det er en rigtig god metafor, synes jeg. Tak. Det er rigtig god. Ja, jeg synes, det er helt fantastisk. Fordi det gør det mere konkret op i mit hoved. Ja. Godt. Jeg synes, vi skal prøve at slå lageret fra, kan man sige. Her har vi beslutningsbordet. Det vil sige, vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 væsener. Det svarer til jer. Og hvis Anders også sad, så svarer det til, når jeg skal ind og tage en beslutning, så sidder der 9 mennesker, som har hver deres dagsorden. Lige fra begæret, til sulten, til handlingen, til ejerskab, til at udtrykke sig, refleksionen, klarfølelsen, hvad bliver mærket, ændre stemme, og det, der bliver set. Hvor var være? Hvor er du god. Ja, fordi sådan. Fordi væren er jo opover. Yes, det er det, vi skal nu. Vi skal sige velkommen til alle sammen. Velkommen til det her møde. Jeg skal i gang med den her produktudviklingsplan. Og alle er velkomne, og alle sammen har jeres dagsorden. Godt, sæt jer lige godt til rette. Jeg glider op over og kigger på det fra et andet sted. Fordi I bliver ikke enige. Altså de der 9 kan ikke blive enige. Kan ikke lade sig gøre. Så jeg bliver nødt til at være chef, træde i karakter, og sige, jeg ved godt, du er bange, men jeg gør det. Jeg ved godt, du tænker, jeg får ikke opfyldt mit behov, men jeg gør det. Jeg ved godt, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg skal ikke opfylde jeres behov. De 9 bestyrelsesmedlemmer. Diktatur. Okay? Når det er de der spurgte med dommen, så kommer dommen jo ind alligevel til at holde det i balance. Nej, sådan hørte jeg det ikke. Okay. Nej. Hvordan hørte du det så? Eller? Hvad mente du? Jamen det var det, jeg mente. Hvad mente? Jamen, forklar det. Jamen at dommen er vel lige præcis adskillelsen mellem skaberen, den skabelsesprocessen og det skabte. Og det er det, der holder. Okay, på den måde, yes, så er det rigtigt. Så sker der jo en dom i at sige, du er ikke mig. Jeg er noget andet. Det er rigtigt, ja. For mig var dom rigtig og forkert. Nå, okay. Ja, det var der, vi misforstod hinanden. Godt. Så jeg skal præsentere jer for en lille øvelse, I vil kunne bruge fra nu af og resten af evigheden frem, hvis I har lyst til det. Og det er jo sådan med alt muligt andet, at jo mere man øver sig i noget, jo bedre bliver man. Underligt, ikke? Man får ikke noget forærende nogen steder fra. Det vil være ulogisk og ukærligt, hvis alle ikke var lige i evneudfoldelse, evneudvikling. Så er der jo nogen, der jo selvfølgelig har øvet sig i længere tid i at lave suppe end andre, og derfor er deres tilgang jo meget nemmere. Hvor de står 2 gulerødder, klunk, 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 og lidt vand. Hvad står der? Det er jo fordi, vi glemmer jo lige evighedsperspektivet. Jeg har faktisk lavet suppe i 3 liv før, og derfor er det nemmere for mig nu, frem for en, der lige er begyndt at sige en kogebog. Jeg vil godt lave suppe. Så, men det er ens principper. Godt. Så det er sådan en lille guidning, jeg laver. Hvor er den sød.
ligesom den, der træffer den sidste overordnede beslutning? Nej. Nej. Nej, det kan du. Altså jo.